12,01. Den er i gang. Goddag. Magnus, Oscar, Johan. Vi skal ind på noget molar og masse og så videre. Men først skal vi lige have det her med, hvad mol egentlig er. Og mol, det er ligesom sådan en kemisk betegnelse for vægt. Og for eksempel hvis man tager carbon, så har den nemlig 12,01 unit, som så giver, at et mol, det må så have 12,01 gram, eller har 12,01 gram, vejer 12,01 gram. Vi vil nu bevise, at de her to afvejede portioner indeholder lige mange formelenheder. Vi kan altså se, at carbon 12 for 12 gram delt med 12 units er det samme som 1 gram delt med 1 unit giver 6,02 gange 10 i 23 atomer. Og det samme ender vi op med, hvis vi tager og finder ud af, hvor mange formelenheder af H2O-molekyler vi har. Det giver altså det samme. Det vil sige, at en stoffunktion med 1 mol indeholder altid 6,02 gange 10 i 23 formelenheder. Det er definitionen på 1 mol. Og hvis man skal beregne den molare masse, så bruger man formlen der, som stort M, som for molare masse. Så har man det lille m for massen, og så har man n for stofmængde. Ja, og vi vil så prøve at lave et eksempel. Vi kigger her på carbon 12. Vi har valgt at tage 2 mol af det her stof, men vi kunne lige så godt have taget 3 mol, eller 1 mol, eller 4 mol. Det, der er hovedpointen i det her, det er, at man kan se, at her, der har jeg lige udregnet ud, hvad 2 gange stoffet er. Og så kan man så se, at det giver 12,01 gram per mol. Men hvis vi havde brugt 3 på begge steder, så vil det stadig give det samme, fordi de går ud med hinanden. Det vil sige, uanset hvor mange mol man har af stoffet, så vil det altid være 12,01 gram per mol. For carbon 12. For carbon 12. Ja. Så det vil sige, at hvis man kigger i periodisystem, kan I filme? Ja, altså. Står der her 12,01. Det vil sige, at hvis du tog et andet eksempel, som eksempelvis nitrogen, så ville det bare være 14,01, hvis man lagde det ind i formlen. Gram per mol. Vi siger tak for i dag. Tak for i dag.